Elkon Syge Jyllandskanalen. Mit navn er Dag Higgård Sukkenal. Her har vi IC3-toget. Med røde dør. Og 54-32 og 52-32 koblet sammen med 50-71 med grønne dør. 54-71 med grønne dør og 52-71. Og mit navn var Dag Higgård Stokkenal. Husk at smide den video et dobbelt like, ellers så ses vi bare i næste video her fra Horsens togstation år 2019. Mit navn er Dag Higgård Stokkenal sammen med togkanalen. Husk at gå ind og abonnere på hans YouTube-kanal og min, og ellers så ses vi bare i næste video her fra Horsens togstation år 2019.